Vinderen i dag, det er en fyr, en ung gut, som de har lavet en sang. Hvor ung? 13-14 år gammel eller sådan noget. Okay, fedt. Når man er i de der teenageår, så er man sgu rimelig glad for junk. Det er sgu fedt. Man skal bare fylde hovedet med alle mulige, ikke særlig gode næringsstoffer. Men du er nødt til at sige mad her. Slik og chips. Ja, lige præcis. Slik og chips, de har simpelthen lavet en musikvideo til nummeret. Sådan en 1-minutters musikvideo. Jeg går ind i brusen nu. Jeg har et enkelt mål. For jeg vil spise slik og chips. Min vilje er at stå. Hans vilje er stål. Han vil spise slik og chips. Jeg vil rejse ud i det blå. Lede overalt. For jeg vil spise slik og chips. Det er noget, jeg har valgt. Det er simpelthen et personligt valg. Vi skal spise dem. For det er bare shotgun. Og vi spiser det. Og det er bare så godt. Det der offline, det Det er der. en fed kosanger, han har der. Det er hans ven med Tourette-syndrom. Slik og chips! Ikke nu, Kenneth. Slik og chips. Vi skal spise dem. Vi skal spise dem. Slik og chips. Det var ren Melodi Grand Prix slutning der. Bam! Sjovt, det er lavet ud over Pokémon. Soundtracket. Slik og chips er dagens vinder, så der er, Det synes jeg, de skal sgu have lov til at vinde. der er 6 billetter til det store show. Og jeg vil også gerne sponsorere en pose tips til dem hver. De kan sidde og hygge sig, mens de ser showet. Fedt. Tell the DJ turn it up, let the DJ bring it back. Tell him play that shit again. Tell him that you like that. Oh, Trey, I ain't got but two reasons to be here, man. All the bottles pop a bottle. I know it's somebody's birthday.